Jamen, som du præsenterede tidligere, så hedder jeg Nikolaj Gammel og kommer fra firmaet Nordic Data. Oftest, så når jeg er ude og laver præsentationer af cykler, så er det som afsættelsesansigt i stedet for. Så det er sådan lidt anderledes i dag kun at skulle stå og vise noget, som selvfølgelig handler om afsættelses på grund af regel, men også på grund af et andet produkt, som vi kommer til at arbejde med. Lige baggrunden, som Erik lige nævnte kort, så jeg har også været herinde for 7-8 år siden, og så har jeg efterfølgende været hos BTEK og varetaget afsættelses forretning i Danmark, Norge og Sverige. Både teknisk, men også på salgssiden. Og har ligesom været med til at få Revit på installationssiden og på konstruktionssiden i danske markeder. BTEK Data er et mindre firma på 34 mennesker, og er ejet af et stort svensk selskab, som har en masse andre forskellige investeringsvirksomheder, eller forskellige virksomheder. Og jeg kan ikke komme så meget ind i for hvad sådan et virksomhed er, men det er bare lidt for at fortælle noget omkring, at vi, selvom vi er et lille selskab, så er vi en lille del af en kæmpe stor organisation, som ejer rigtig mange virksomheder. Udover det, så har vi så de her omkring 300 forhandlere, hvor de 20 af dem er det, vi kalder brancheorienterede. Det vil sige, at vi har nogle forhandlere, som kun koncentrerer sig om enten at forhandle til det, vi kalder IC-markedet, som er inden for byggeriet eller inden for den mekaniske verden, det vil sige produktionsvirksomheder af forskellige udstyr eller rivehjul og døre, det kan være hvad som helst, vi producerer. Og så har vi en helt gren, som også tager sig af og sætte software til det, vi kalder MRI, som er media entertainment-branche, som er et af de områder, hvor afsættet kigger klart størst. De sidder nok på omkring 85% af den software, der bliver brugt i dag til at producere video. Så der er ikke meget af det, som der bliver produceret af en slags, som der ikke er afsættet bagved på en eller anden måde. Det, som jeg skal tale lidt om i dag, det er et projekt, som vi startede op for 2 år siden. Primært har jeg arbejdet med Revit software, der gør, eller nogle andre afsættelsesplatformer. Men de sidste 2 år har jeg arbejdet rigtig meget med standardisering, og så produktudvikling i forhold til at skaffe noget software, som også kan være med til at understøtte den implementering, der skal være af de forskellige standarder. Spine-projektet, som går hen og bliver produktet, hedder Spine i dag. Det handler meget om, at vi har de her standarder, vi er bundet op på, at det er den bedste standard, der ligesom er det bærende med det her. Det bygger egentlig tæt på, at det er nogle ønsker, som rigtig mange har haft i mange år, men fordi at man ikke har haft så fælles sprog, så er det pludselig umuligt at lave noget. Det kommer ind på lige om lidt, hvorfor at det har været problemet til det også. Og så handler det om, at den her platform, der arbejder med et projekt, så noget af det er den software, der bruger for nede i jeres produkter, men den anden del er det, at man arbejder på byggeprojekt, hvor vi ved, der er en masse parter, der skal samarbejde. Grunden til, at vi primært går ud og gør det her, fordi det er utraditionelt for en virksomhed som BTEK, som ellers er distributør, og som ikke laver direkte forhandling af produkter. Vi har en række forhandlere, i både Danmark og Sverige og Norge, som ude har det langt til at gå og sælge produkterne. De laver også deres egen udvikling, men på grund af, at BTEK kom til os for os, og siden spurgte, at vi ikke godt tage tænken på, at det her bliver ens, så man ikke får én version af CSS, hvis man køber Revit et sted, og en anden version af CSS, hvis man gør det andet sted. Så derfor er det en udfordring for os at gå i gang med at lave den type udvikling, som normalt ikke er noget, vi er beskæftiget os med. Men vi så straks, at hvis vi skal lykkes med det her, så er vi nødt til at starte op til tidligt, hvor hovedet kan, så det bliver helt andet. Vi vil gerne sikre, at der er ensartethed, men vi vil også gerne sikre både jer og kunder. Vores samarbejdspartner, det kan være både forhandlere, det kan også være store virksomheder eller andre organisationer, som læner sig meget om afsættelsesplatformen. Og meget bygget ind til, at nogle af de erfaringer, vi har haft med bl.a. IOC gennem tiden, så har vi fået nogle gigantiske slag i Norge, fordi man ligesom var lidt på bagkant med det. Det ønskede vi ikke at være i forhold til CSS-standarden. Noget af det, vi har fokuseret meget på, og som jeg også kommer ind på om lidt, hvorfor vi indtil har haft det, det kan man sige, en ting er integrationen i vores egen software, men det handler også meget om, at den tilgængelighed, der skal være af de informationer, som man gerne vil kommunikere i CSS. Nu har Søren stået i går talt om, på hovedet måde, at der, vi har noget af informationsnummer, vi har selv i pladserne, vi har identifikationskoder, vi har en masse forskellige ting, som skal knytte sammen. Og det kommer til at give et kæmpe dataflow, og kommer til at påvirke rigtig mange mennesker. Vi prøver altså meget fokus på, at det ikke kommer til at påvirke den måde, jeg arbejder på. Så det er en ting, som vi ligger med på.
Se, sådan som vi ser tingene i dag, så er det jo ofte, at vi har den her cirkel af forskellige software, som på en eller anden måde skal arbejde sammen. Og det der sker, det er, at for det første, så laver man jo koblinger mellem dem, som er rundt i fødekæden, som måske er mest naturligt. Men nu over det, så sker der også en masse krydsninger af forskellige informationer, der skal flyttes frem og tilbage, hvor vi skal på, hvor vi hele tiden skal synkronisere en masse data. Meget ofte, så ved nogle af de her forskellige programmer, så enten er det via, man læser nogle forskellige filformater, det kan være UC, nogle bruger DVG til nogle andre ting. Så kan der være noget, hvor vi har decideret plugins, som man kan overhovedet løbe sammen, og vi kan finde forskellige plugins, fordi vi skal kunne forskellige ting, og den ene kan tage den ene vej, den anden kan tage den anden vej. Og man kan sige, at i og med, at Revit-platformen er en af de mest udbredte platforme her i Norden, så det er jo meget fedt, at det der sker, det er, at de alle sammen vil gerne kunne tænke det i Revit-platformen, fordi så får vi jo bare et endnu større marked. Det vi desværre bare ser, det er, at man ligesom lægger modellen ind i midten, og så begynder man at publicere den med en masse informationer. Og det er ikke det, at Revit er designet til. Udover at det giver problemer rent performance-mæssigt, fordi man lægger meget detaljerede modeller, man har rigtig mange informationer i, når man rigtig gerne vil have en afhængighed af nogle ting, fordi man ikke rettet for de her gange en voldsmomente. Så sker der også samtidig det, at de ting, der skal synkroniseres, det skal foregå hele tiden. Der er aldrig nogen, der ved, hvornår noget er opdateret. Vi har projekter, selv store projekter, hvor man i Norge, der kører regeringen meget med, at man vil aflade alle ting i IFC, men man har også gjort det, som man heldigvis ikke gjorde herhjemme, man har også sagt, at IFC er en del af den arbejdsproces, der er. Så en gang om ugen på de her store projekter deroppe, der sidder der en eller to mand, der ikke laver andet end at eksportere IFC-filer, som man laver pensionskontrol på en fredag, så der er ingen, der kan arbejde mere end fire dage om ugen. Og det er jo fuldstændig uholdbart, og når man sidder mandag morgen, og klokken er 10, så er der ikke nogen af det, der er i fredag, som er gældende mere. Så hele det workflow, det er et kæmpe problem. Så tog det sådan lidt om sig, fordi vi startede med bare at sørge for, at det fungerede. Så det vi egentlig har gjort, det er, at vi er ved at skabe en platform i stedet for, hvor vi kan samle den her information. Så i stedet for, at man har 25 forskellige plugins, så har man et plugin. Men hvis man har et plugin til vores, fra et, kan man sige, fra Revit, eller plugin til Spine, og det kan også være, der er et plugin, eller der er et beskrivelsesværktøj, jamen så taler de sammen den her idé. Og det hele startede egentlig med, at vi jo fik den udfordring, at der kom nogle nye standarder. Og som Søren muligvis også vinde på, at det har man været, fordi I har blandt andet brugt noget af det software, de selv har lavet. Hvor man har arbejdet med at digitalisere den måde, man kan tilgå standarden. Men standarden er jo kun standarden. Det er jo noget andet, når I sidder på projekt, så er det, vi begynder at have monteret informationsniveau, og vi kommer til at have nogle forskellige egenskaber på, hvad alle de projekter, man arbejder på. Vi kommer til at have nogle forskellige e-koder og maskiner, som vi skal holde styr på. Så den ene ting var ligesom at få det her ned i Revit, det gjorde vi allerede sidste år, så havde vi en lille plugin, så man kunne faktisk gøre det samme som det Søren kunne gøre, man kunne bare gøre det lidt i stedet for. Det der så giver problemet, det er, at når man sidder flere brugere og arbejder samtidig, så skal der jo være styr på, at det her vindue, vi koder af en ene lave, det er ikke også den kode, eller den samme kode, ikke bliver brugt til at kode en anden lave. Og i og med, at mange af de projekter, som vi involverer i, der sidder folk på forskellige kontorer omkring landet nogle gange, i forskellige lande også, de arbejder måske endda på forskellige tidspunkter af døgnet, så giver det altså nogle gevaldige problemer, hvis man hele tiden skal stå og synkronisere de her ting med hinanden. Det er centralt. Så det første, vi ligesom har arbejdet med, det er, at vi har lavet den her platform, hvor at vi lavede brugerudtagning. Det vil sige, at der er et sted, at nummer kan komme fra. Der kan ikke lade sig gøre at lave nummer ned i Revit, uden at det kommer derfra. Hvis man begynder at publicere noget, hvor man så sidder og lader sin egen nummer, så bliver man automatisk tildelt med nummer og videre, det kan ikke lade sig gøre. Det er nødt til at styre det fuldstændig centralt. Det næste, der så er, det er, at meget af den information, som der også blev talt om tidligere i dag, det ønsker man jo ikke at have ned i modeller her. For vores store frygt, som jeg talte om lidt tidligere, det var, at det er godt, at vi har den her platform, men det, der sker, det er at putte det hele ned i Revit igen, fordi det er der, vi skal tilgå. Det er bare sådan, at det er måske, hvis vi er heldige 20% af dem, der sidder på et projekt i dag, som ikke tager arbejde i Revit. Nogle gange er tvunget til det, fordi de skal ind i information, men rigtig mange af dem, der tager beslutninger om, hvad der skal foretages, og hvordan tingene skal projekteres, de har ikke Revit. De aner ikke, hvordan man sidder på Revit. Så de skal have fat i en anden en til at sidde og have dem til at få data ind i, som de så ikke rigtig ved, at de kan stole på, fordi et er det blevet opdateret dataen, og hvornår er det blevet opdateret, og er der sket nogle ændringer siden der. Så det er en af de største problemstillinger, man sidder med ude i branchen i dag. Så det vi egentlig vil gøre, det var, at den information, vi nu har fået ind i den her platform, det vil vi gerne kunne tilgå alle mulige steder fra.
Det har man ikke sagt, at det er meningen, at man skal sidde i en browser og ændre alt til, fordi vi ønsker heller ikke at opleve workflow, så hvis man har en bedst med at sidde og lave distributioner og lave små rettelser i et distributionssystem, så er det det, man gør. Hvis man vil lave beskrivelsesværktøj, så er det det, man gør derovre. Men det, vi kan sørge for, det er, at den information hænger sammen. Og det er det, CCS kan være med til, fordi vi har det her helt entydige nummer på hver enkelt komponent eller på en gruppe af komponenter. Udover det, så får vi det her til en virkelig blød platform, hvis det kun er os. Altså Autodesk er ret stor i forhold, og Autodesk har deres egen måde at gøre det. Der er ikke nogen ting, man kan åbne det ene program og det andet program. Men verden er også bare sådan, at Autodesk ikke vil hele. Og vores kunder, de vil altid vælge nogle andre løsninger, der er Autodesk ikke er stærkest på deres. Og det synes vi vil være drød af, hvis det skal kunne påvirke, hvordan man arbejder med. Så derfor har vi lavet en platform,